Og nogle gange, når den begynder at flyve ned mod falconeren, så begynder den sådan lidt sjovt med benene og svinge fra side til side. Og det er altså noget, den gør for at bremse, for at tage farten af. Og det er altså netop for ikke at få væltet falconeren om hovedet her. Nej. Der er altså virkelig tryk på med de her kæmper. Se, sin voksen Stellersøren, den bygger sin rede omkring kystlinjen. Mest i klipper, og altså kun få 100 meter fra havet, hvor den har sit primære fødekilde. Og trods sin enorme størrelse, så skal man altså ikke lade sig narre. De kan være lynhurtige. Og man har set eksempler på Stellersøren, der har været i stand til at fange havfrue i luften ved de store kuglekæmpe. Se, Stellersørens udbredelsesområde, det er som sagt relativt begrænset. Men i vintertiden, når den sibiriske kulde bliver for stræk, og breder altså vingerne ud for at gøre sig stor, for at fortælle vores falconer, hvem der bestemmer her,